parat til at tage imod Guds ord. Prøv lige at slå op i Apostlenes Gerninger, det 17. kapitel. Apostlenes Gerninger, det 17. kapitel, og jeg vil gerne prøve at give et ord ind i tiden. Vi har fået en ny regering. Om du er til blå eller rød regering, så er vi troende, og så skal vi formidle Guds rige ind i den tid, vi lever i. Amen. Og vi skal forholde os ret til den tid, vi lever i. Handle ret, prioritere ret. Og der er en vidunderlig beretning her i Apostlenes Gerninger, som jeg bare vil bruge som introduktion til det, til den stilling, vi skal tage i den her tid, vi lever i. Og jeg er sikker på, at du bliver velsignet og beriget, og at Gud vil bekræfte sit ord, som vi skal dele det her i dag sammen. Kan vi tage og læse fra Apostlenes Gerninger i det 17. kapitel og fra vers 14? Det er Paulus, der kommer til Athen. Brødrene sendte Paulus ned til havet, mens både Silas og Timotheus blev i Beroea. Paulus ledsagede og bragte ham til Athen og rejste så tilbage til Silas og Timotheus med besked om, at de skulle komme til ham så hurtigt som muligt. Mens Paulus ventede på dem i Athen, blev han meget oprørt over at se byen fuld af afgudsbilleder. Han førte samtaler i synagogen med jøderne og de gudfrygtige, og på torvet talte han hver dag med dem, han traf på. En del epikureiske og stoiske filosofer diskuterede også med ham. Og nogle sagde, hvad mon han mener, det sludder hoved. Skal vi sige det? Hvad mon han mener, det sludder hoved. Men andre sagde, han ser ud til at være en forkynder af fremmede guddomme. Det var fordi han forkyndte evangeliet om Jesus og om opstandelsen. De tog så Paulus med sig og førte ham til Areopagos og sagde, kan vi få at vide, hvad det er for en ny lærer, du taler om? Det, du påstår, lyder nemlig fremmedartet i vores ører. Derfor vil vi have at vide, hvad dette skal betyde. For athenere og de fremmede tilflyttere brugte ikke deres tid til andet end at fortælle eller høre nyt. Vi skal lige om lidt læse videre, men jeg vil gerne, at vi bare lige standser op her. Paulus kommer til Athen i Grækenland. Athen er centret for uddannelse, for business, for mode, for kunst og for kultur. For religion, det er stedet, hvor der var magt, hvor ære og sex prægede samfundet. Der var rigdom, højt uddannede, sofistikerede mennesker. Og Paulus, han kommer til den by, som vi i den grad kan sige, den er ikke meget fremmedartet i forhold til den anden europæiske sammenhæng, vi lever i her i Nordeuropa, vel? Kan I genkende nogle af de her ord? Kan I genkende nogle af de her ting, som havde præget Athen, samfundet i Grækenland og hele den græske filosofi og kultur, som også har præget vores kultur igennem mange, mange århundreder? Paulus, han kommer ind i den kultur. Og den kultur lever du og jeg i også. Den kultur, den har vi i den grad tæt ind på livet hver evig eneste dag. Det sidste, vi læste, det var om, at de havde ikke meget andet end tage sig til, end hver dag at snakke og lytte til. Nyhedsstrømmen og informationsniveauet var højt på det tidspunkt. Samtaler og debatter kørte for fuld knald. Alt foregik på nøjagtig samme måde, synes jeg, når jeg læser de her ord, som den verden, vi befinder os i dag. Og Paulus, han kommer der til Athen. Og hvad står der så i vers 16? Hvordan reagerer Paulus, da han kommer ind i den sammenhæng, ind i den kultur? Som et Jesus-troende, som en helligåndsfyldt, tungetalende, dæmonuddrivende, Guds riges repræsentant, forkynder, præst, hverdagstroende. Hvordan reagerer han? Hvad føler han? Hvad oplever han? Og når jeg læser de her ord, så synes jeg, jeg kan genkende noget af den samme følelse og den samme oplevelse, jeg har i mit liv. Der står her, Paulus ventede der i Athen, og han blev meget oprørt over at se byen fuld af afgudsbilleder. Han blev meget oprørt. Han blev meget oprørt. For mig at se, der er det en følelse, som jeg kan genkende i det samfund, jeg lever i, hvor jeg synes, jeg bliver meget provokeret og meget oprørt over det, jeg ser og det, jeg oplever i vores tid og i vores kultur. Jeg ved ikke, om der er andre, der har den samme følelse og den samme oplevelse. Og siger, jeg er godt nok oprørt over det, jeg ser. Jeg er godt nok oprørt over de ting, som pludselig er på scenen i Danmark i dag. Jeg er lidt provokeret, eller meget provokeret, når vi får en kulturminister, som præsenterer sin mand. En mandlig kulturminister, som præsenterer sin mand for hele folket. Her er min mand. Det første danske minister, som lever i et åbent parforhold med en anden mand.
Så det er en meget, meget mærkelig verden, som konfronterer os, og som skaber nogle reaktioner hos os, som kan udløse mange frustrationer, og udløse meget vrede måske også, og udløse en hel masse bitterhed, eller hvad ved jeg, og en hel masse spørgsmål. Og jeg synes, den her beretning, den giver mig så mange gode svar på, hvordan jeg skal reagere i det samfund, jeg lever i. Bare for at tage den ting, jeg lige har nævnt for jer. Han blev oprørt over byen, der var fuld af afgudsdyrkelse. Og vi ved, hvordan vores verden har en kristen kultur, og en kristen baggrund og et kristen fundament et eller andet sted. Men den er i fuld fart væk fra det kristne grundlag. I fuld fart væk fra alt det, vi kender til. Og de nye generationer, som er vokset op inden for de sidste par generationer, de kender slet ikke til de 10 bud, de kender ikke til Bibelen, de kender ikke til Fader Vår, de kender ikke til evangelierne. Selv i England, i BBC, har man foreslået nu, at vi skal lave om på vores kalender. Fordi vores kalender, den refererer jo til Jesus Kristus 2011 efter Kristus. Og det er religionsdiskriminerende, så vi må lave om på tidsregningen, siger man i England, og det kommer nok til at præge andre kulturer og samfund i Europa også, at vi kan ikke have en tidsregning, der baserer sig på Kristi fødsel, fordi der diskriminerer man sig imod islam og andre religioner. Og vi ved også, hvordan dreng- og pigebegrebet, kønsneutralitet og ting og sager, efterånden og er fuldstændig, alle de normer, alle de grundlæggende fundamentale ting, vi kender til, de bliver mere og mere udvisket, og det bliver en meget, meget mærkelig verden, vi kommer til at leve i, og vores børn kommer til at vokse op i. Så der er alt muligt grund til at sige, som Paulus, jeg er oprørt over det, jeg ser, og det, jeg oplever, for hele fundamentet, det er ved at skride under os. Og hvad gør Paulus så? Hvad gør Paulus? Begynder han at demonstrere? Begynder han at debattere? Ja, det gør han faktisk. Men han debatterer på et ganske fantastisk grundlag, for der står her, han begyndte at føre det samtaler i synagogen. Synagogen, det er kirken. Han tager altså og går ud fra det sted, hvor der er noget åndeligt liv og en åndelig base og en åndelig forståelse. Og fra synagogen, der står der, at der går han ud på torvet, det vil sige det ud i samfundet, ud i offentligheden og fører samtaler og debat. Og længere frem ser vi, at han kommer til Areopagos, som er den indflydelsesrige bastion, den intellektuelle, politiske, samfundsmæssige institution. Så han tager altså skridtet, kirken, stedet, det åndelige liv, som der måtte være, refererer han til og går ind i og samtaler med. Så går han ud på torvet, vi kan kalde det gademøder eller samtalemøder eller debat, vi kan kalde det medie, vi kan kalde det tv-programmer, whatever. Han går ud på torvet, han går ud i offentligheden. Og længere, så går han ind i magtcentrum og præsenterer evangeliet. Paulus, han udskiller sig ikke fra tiden. Paulus udskiller sig ikke fra verden. Paulus, han gemmer sig ikke i kirken. Paulus, han gemmer sig ikke i fællesskabet, for han vil ikke røre ved det. Jeg vil ikke have noget med det at gøre. Jeg er bare vred, jeg er bare oprørt, jeg er bare sur over det, der sker, det, der foregår omkring mig. Jeg gemmer mig. Nej, hvad gør han? Han repræsenterer det, Jesus han siger, den troende er lys og salt. Amen. Hvordan gør han det? Ved konfrontationer, ved vrede, ved had, ved forfølgelse, ved alt muligt debat. Og det her, det taler lidt imod min egen natur, for jeg synes godt nok, der er brug for, at der bliver sagt noget kraftigt og sagt noget voldsomt. Men hey, Paulus førte samtaler. Samtaler må betyde dialog. Det må betyde, at man går ind i den verden og forsøger at forstå den verden, søger at nå den verden og søger at få indflydelse i den verden. Amen. Paulus han går ind, og han fører samtaler med de her mennesker, og han refererer til noget af det, som de bruger i deres kultur. Filosofer står der, han taler med, og de siger, åh, han er da et sludderhoved. Men andre synes noget andet. De synes, det er meget interessant, det budskab, han har. Og derfor så må vi også forvente den samme reaktion i vores tid. Når vi går ind i en debat, når vi går ind i samtaler, når vi går ind i diskussion med mennesker, med vores samfund, så vil der være reaktioner, vi siger, de siger, hey, han er ikke rigtig klog. De sidder hjemme på klasseværelset, eller ude i skurvognen, eller på kontoren, direktionsgangen, eller i skolerne, eller hvor vi sidder hen og arbejder, så siger der nogen, der siger, pling, pling, og andre siger, det er meget interessant, det du har. Skal vi blive overrasket over de to reaktioner? Nej, jeg synes, det er positivt, at der er sådan nogle gode reaktioner. William Booth, frelsesherre stifter, han sagde til sine unge bibelskoleelever, når de havde været ude og holde evangelisationsmøder, så spurgte han med, var der nogen, der blev reddet? Var der nogen, der blev frelst? Og hvis ingen af delene skete, så sagde han, så har I godt nok prædiket dårligt. En reaktion må der komme på sandheden på evangeliet. Og i Paulus' tilfælde her, der var det her med, at nogen synes han var sludderhoved, andre sagde, det er interessant. Og de tog ham ind i magtens centrum. De tog ham ind på højborgen. De tog ham ind på Christiansborg. De tog ham ind der, hvor tingene skete, der hvor ting besluttedes, der hvor ting prægede hele samfundet.
Så Paulus han kom ind på Areopagus, og de spurgte ham, hvad er det for noget, du lærer? Fortæl os dybere om det, du har. Og så læser vi videre, kan vi gøre det fra vers 22. Så stod Paulus frem midt på Areopagus og sagde, athenere, jeg ser, at I på alle måder er meget religiøse. Hey, lad os lige stoppe der. Er vort samfund religiøst? Det er meget religiøst. Det er meget religiøst. Man kan sige omkring den voldsomme debat omkring homovielser. Jamen, hvorfor i alverden vil de vies i en kirke? Det er, fordi der er et religiøst behov hos de mest, hvad skal vi sige, udprægede mennesker. Der er et religiøst behov hos de mest sekulære mennesker. Der er et åndeligt behov, som man gerne vil have dækket. Så der er en religiøsitet omkring os. Og jeg ser, at I på alle måder er meget religiøse, for da I gik rundt og så nærmere på jeres helligdomme, fandt jeg også et alter med indskriften for en ukendt Gud. Deler således ære, uden at kende det. Det forkynder jeg jer. Gud, som har skabt verden med alt, hvad den rummer og som er herre, over himmel og jord, bor ikke i templer bygget af hænder, heller ikke lader Gud sig tjene af menneskehænder, som om han trængte til noget. Det er ham, der giver alle liv og ånde og alle ting. Og af et menneske har han skabt alle folk og ladet dem bosætte sig overalt på jorden, og de skal bo for, at de skulle søge Gud, om de kunne famle sig frem og finde ham, som dog ikke er langt borte fra en eneste af os. For i ham lever vi, ånder vi og er vi, som også nogle af jeres digtere har sagt, vi er også af hans slægt. Når vi nu er af hans slægt, må vi ikke mene, at guddommen ligner noget af guld eller sølv eller sten formet ved menneskets kunst og snilde. Efter at Gud har båret over med tidlige tiders uvidenhed, befaler han nu mennesker, at de alle og overalt skal omvende sig. For han har fastsat en dag, da han vil holde dom over hele verden med retfærdighed ved en mand, som han har bestemt dertil. Og det har han gjort troværdigt for alle ved at lade ham opstå fra de døde. Voldsom stærk prædiken. Voldsom absolut budskab. Ingen slinger i valsen. Ingen usikkerhed om, hvad for en tro han vil, at folk skal høre om, og de skal tage imod. Amen. Evangeliet kommer klart og stærkt frem her. En voldsom stærk prædiken og forkyndelse om Guds suverænitet og Guds plan for menneskeheden. Så står der i vers 32. Da de hørte om dødes opstandelse, spottede nogle, men andre sagde, det vil vi høre dig tale om en anden gang. Igen en reaktion. Nogle spotter. Og andre siger, det vil vi gerne høre mere om. Det der, det lyder godt nok interessant. Ja, så siger vi, okay, hvor er det evangeliske? Hvor er eftermødet? Hvor er overgivelsen? Hvor er resultatet af hans fantastiske indgang i samfundet og i hans tjeneste? Det kommer her. Dermed forlod Paulus forsamlingen af Areopagos. Areopagos var et sted, hvor man skulle være over 60 år. Der skulle man være moden, man skulle have en professionel uddannelse bag sig, man skulle være meget intellektuel og meget indflydelsesrig. Det var aristokraterne, der sad der. Det var dem, der havde bestemmelser i samfundet. Vi ville kalde de ministre i vores tid her. Der sad de op, og han var der, Paulus, og han forkyndte og prædikede evangeliet. Ved I, hvad jeg har gjort? Jeg har bedt og beder Gud om, at Gud vil give os indgang i den nye regering og i det nye folketing. Jeg har lukket min mund op og sagt, Gud, vil du give os en plads og en position? Ikke bare ikke mig som sådan, men der er nogen, og nu har vi allerede haft et par af mine sønner og andre af jer, der har været involveret i den forløbende valgkamp. Gud, giv os at få lov til at blive flyttet fra kirken og ud på torvet, ud i samfundet og fra samfundet ind i magtkorridorerne. Gud, lad dit rige blive forkyndt. Lad dine disciple i din forsamling blive disciplet, således at de bliver trænet og uddannet og vokser op og bliver stærke redskaber for dig, og de går ud i samfundet, de går ud på torvet, og derude, om det er medier, eller det er bøger, kultur, eller hvad det nu må være, derude, der prædiker de, og der forkynder de. Er du klar over, det er det, der er formålet med dit liv? Er du klar over, det er det, der er formålet med mit liv? At forkynde evangeliet og udbrede Guds rige? Og fra torvet, fra offentligheden, fra debatten, fra snakken, som vi ikke skal være bange for. Halleluja! Som vi ikke skal være bange for. Vi har ikke svar på det hele. Nej, men vi har alligevel et godt svar. Jesus er vejen, sandheden og livet. Og hvis vi kan sige det, selvom de bagefter siger, sikke sludder hoved, så er der plantet noget, og så er der sået noget. Og andre har lyttet tavs til, og fanger det op og spørger ind til. Så vi flyttes fra torvet. Hvis vi er tro imod Gud og imod hans kald, at vi bygger menigheden op i ånden, vi styrker hinanden, vi lærer ordet, vi lærer bønden osv., vi har tilbedelsesstedet, og vi har alteret. Så derfra går vi ud i torvet, på torvet, og fra torvet går vi ind i magtens korridor med det stærke evangeliske budskab.
Amen. Jamen, hvad kom der ud af det? Ja, der kom ikke så meget ud af det, ser du. Nogle gange tidligere, når jeg har læst det her, så tænkte jeg, det er da godt nok ikke ret meget, Paulus, du fik ud af at besøge Athen. Hey, stop lige en gang. Men nogle mænd, står der så i vers 34, jeg tror, jeg har nævnt det her før engang. Men nogle mænd sluttede sig til ham og troede, blandt dem Dionysios, som var medlem af Areopagos forsamling, og en kvinde, der hed Damaris, og flere andre. Okay. Der var nogen, som tog imod. Var der det? Der var nogle mænd, som sluttede sig til ham og troede. Og jeg kan bare tage ham der, Dionysios. Dionysios, en ældre herre, men som havde en kolossal indflydelse på datidens samfund. Han var repræsentant, ja, man kan kalde ham, han var kulturminister. Han var den, der repræsenterede de store festlige holdelser, de store festuger, de store kulturbegivenheder. Han var den, der var vant til at oprette al den kulturvirksomhed, der var i det gamle Grækenland. Han tog sig af kunsten, han tog sig af al underholdningsindustrien, han afholdt festuger, musik, kultur, arkitektur, han var lærer i retorik, han var æstetiker, det vil sige det sanselige, forsøgte han hele tiden at tilføre en åndelig dimension. Og den åndelige dimension, han havde ført ind i alle de her institutioner, i alle de her forhold, det var okkultisme. Det var New Age. Amen. Det var det, han kendte til. Den åndelige dimension, fører den ind i kunsten, fører den ind i musikken, fører den ind i filmen, fører den ind i kulturen, fører den ind i debatten. De åndelige ting er vigtige. Og det er det, vores tid også kendetegnes ved. Åndelighed er vældig, vældig vigtig for dagens danskere. Åndelighed, nogle højere, nogle dybere dimensioner end de sjælelige, følelsesmæssige. Lad få åndeligheden ind i kunsten, og ind i digterkunsten, ind i poesien, ind i filmverdenen, og så videre, så videre, så videre. Men så skete der det, at Dionysios, han mødte Paulus. Så skete der det, at han hørte om Jesus Kristus. Så skete der det, at han kom til tro. Og ved I, hvad den her mand han gjorde? Han tog hele den der falske afgudsdyrkelse. Han tog al den okkultisme ud af kunsten, ud af kulturen, ud af musikken, ud af arkitekturen. Han tog det ud af alt det der og fortsatte på en helt ny måde med at indplante det kristne budskab i alle de der dimensioner. Amen. Så fik Paulus noget ud af sit vidnesbyrd. Jeg skal da lov for, at han fik noget af det. Og Dionysius, han blev den første biskop. Når du er på ferie i Grækenland, så kan du godt mærke, at der er en lidt anden ånd i Grækenland end i muslimske lande. Den græsk ortodokse kirke, vi har siddet i sådan en lille kapel dernede og mediteret, det var ikke fremmed for os, der var masser af ikoner og ting og sager der på Kreta, og det har I også set og oplevet. Fantastisk et eller andet sted, men ikke så urent som i andre religioner, man kommer til, eller andre lande, man kommer til. Den græsk ortodokse kirke er trods alt Kristus-fokuseret, halleluja, og bibelfokuseret. Og det startede med ham her. Det startede med ham her. Det startede med ham her. I er begejstret. Jeg synes, det er utroligt begejstrende. Hende der, Damaris, hende har ikke læst så meget om at studere. Det er der nogen af jer, der måske kan finde ud af. Det kan David Andreasen, som er historiker, finde ud af. Hvad skete der med hende? Hvad var hun for en dame? Hvad var det for nogle personer, der blev vundet for Kristus? Enkelt personer. Tænk, hvis vores nye kulturminister, han blev vundet for Kristus igennem den mands besøg på Christiansborg. Tænk, hvis vores minister møder Jesus. Tænk, hvis de kommer ind i en samtale omkring evangeliet. Og vi siger, tænk. Jeg siger, tro. Tro det. Lad os tro det. Jamen, de er jo røde inde på en rød fløj. For jeg ved ikke, om de er mere åbne for evangeliet på den blå fløj, end på den røde fløj. I'm not quite sure. Det her, det handler om noget helt andet end politiske fløje, end partier. Det her, det handler om mennesker, enkeltpersoner, som står i en nød for at møde Jesus Kristus, hans nåde og hans kærlighed, hans barmhjertighed. Jeg må bare sige, jeg beder for Sass Larsen. Jeg synes, den mand, han har fået en ordentlig en med kæppen, altså. Og så videre, så vi kan godt sige, vi som kristne, det er det rigtig godt af. Hey, den ånd, den skal vi droppe. Den reaktion, den skal vi droppe. Vi skal holde op med det der. Jeg har selv gjort det. Vi skal holde op med det, om det er den blå eller den røde fløj, vi har hundet. Vi skal holde op med det, og så skal vi gå ind i den samme funktion, som Paulus han går ind i her, hvor han involverer sig positivt med evangeliets ord, med evangeliets kraft. Amen. Den politiske dagsorden kommer vi aldrig til at vinde. Og det har Jesus heller ikke bedt os om. Det har Jesus ikke bedt os om. Det har Jesus ikke bedt os om. Chokerende nyhed.
Betyder det ikke, at vi skal involvere os? Selvfølgelig skal vi involvere os. Vi skal involvere os i alt muligt. Men glem det der med, at de kristne kommer til at sidde ved bordet og regere. Der er kun én, der kommer til at regere. Det er Jesus Kristus en dag. Det er ham, der bliver kongernes konge og herrenes herre. Amen. Det vi kan, og det vi skal, det er at formidle Guds rige ind i det grønne parti, og i det røde parti, og i det blå parti. Det vi skal forkynde og repræsentere, det er budskabet om Jesus Kristus. Det vi skal tjene den her nation med, og de mennesker, der sidder i magtens centrum, det er, at de skal møde Jesus Kristus. De skal høre det her budskab. De skal opleve den der kraft, der er i Jesus. De skal opleve den her velsignelse der, ved at tro på ham og blive forvandlet af ham. Paulus, han sad der, den ene rettergang efter den anden, sad over for den ene kongefyrste efter den anden og vidne om Jesus. Halleluja. Det var indledning til min prædiken her i dag. Mit egentlige budskab i dag henter vi fra Johannes, det første kapitel. Og I kender den, det vers, vers 17. Vi kan godt tage de andre vers, der handler om samme tema. Og jer, der har været med. Hvad var jeg sagde, vi skulle hen i? Johannes, ja. Johannes, det første kapitel. Jer, der har været med på Nådens Herredømmeseminar, I vil genkende de her vers. Og I andre sikkert også, fordi vi har læst dem så mange gange. Der står her i første kapitel i Johannes evangeliet, i vers 14. Ordet blev kød og tog bolig blandt os, og vi så hans herlighed. En herlighed, som den enbårne har den fra faderen. Fuld af nåde og sandhed. Skal vi sige det? Fuld af nåde og sandhed. Vil vi gerne have Guds herlighed? Vil vi gerne have Guds herlighed? Vil vi gerne have Guds himmel og Guds nærvær og Guds kraft komme? Alle har syndet og mangler Guds herlighed. Så når vi kommer tilbage og får tilgivelse og renselse for vores synder, så skulle vi kunne opleve, at herligheden kom tilbage. Den samme herlighed, som Adam og Eva levede under. Den samme herlighed, som var i den gamle pagt, og endnu herligere i den nye pagt. Og vi forstår og begriber slet ikke, hvad det er for noget herlighed, fordi vi oplever det så lidt. Vi havde besøg af en himmelmand, sagde jeg til jer sidste søndag. Og han levede på et niveau, på et åndeligt niveau, som vi ikke lever ret mange af os. Også fordi han havde en profetisk kaldelse og profetisk tjeneste, så levede han på et lidt andet, og jeg synes, noget højere niveau, end vi normalt lever på. Jamen det der med at tale med Mikael og Rafael og så videre, så videre, det gør vi jo ikke sådan rigtigt. Ja, det gjorde de i det gamle testamente. Hvor meget mere skulle vi så ikke gøre det i nye testamente? Hallo? Hallo? Jesus, han er en bedre pagt. Hvis engle taler til de gamle i den gamle testamentlige skikkelse, hvor meget mere skulle engle ikke komme og betjene os og hjælpe os i den nye pagt? Der står om 172 gange, står der i det nye testament om engle, der kommer og betjener os. Hvor meget oplever vi det? Så når vi endelig oplever det og hører nogen, der gør det, og ser nogen, der gør det, så tænker vi, ups, det her det er ekstremt. Det her det er falsk. Det her det er forkert. Fordi vi lever her, og nogen lever der, og andre lever der, og andre lever der. Hvad er det, vi er ude på? At komme højere op i ånden. Hvad er det, vi er ude på? At komme længere end det, vi kender. Hvad er det, vi er ude på? Det er at hæve barrieren længere, højere, dybere, ja, stærkere, mægtigere. Guds herlighed overgår al forstand. Guds herlighed overgår alle begreber. Hey, reach out for it. Ræk jer efter det. Stræk jer efter mere end det, I har set og hørt i dag. I læser bøger og siger, bare det skete her hos os. Og så når det begynder at ske, så siger de, nej, vi ved ikke rigtigt, om det er rigtigt. Er det den ægte vare? Ja, alt skal bedømmes. Alt skal vurderes ud fra Guds ord og ud fra Guds hellige ånd. Og sammen med dine brødre og søster, som er modne og som kender Herrens vej og kender Herrens ord. Hvad betyder det, David Hansen? For nogle måneder siden fortalte jeg jer historien om piloten, der var ude at flyve sit fly. Nogle af jer var jeg ikke, så jeg fortæller den gerne igen. En pilot, der var ude at flyve sit lille fly. Og mens han fløj derop i atmosfæren, så han, der var en rotte ombord. Og da han sad ved styrepinden, så kunne han ikke sådan rende rundt i flyet. Og den der rotte, hvad var den i gang med? At gnave i kablerne i flyet. I gnave i ledningerne. Så den kære pilot, han sagde til sig selv, ups, jeg er langt væk fra en landingsbane. Hvad gør jeg nu? Hvad skal jeg gøre? Det var ikke en lang tid, før den der rotte, den har knævet igennem kablerne, og så er det kaput med mig, så kan jeg ikke styre det her fly længere. Så han havde
En valgmulighed, det var at finde en landingsbane så hurtigt som muligt, og da der ikke var nogen i nærheden, så måtte han tænke sig lidt om, hvad gør jeg så i stedet for? Hvad gjorde han så? Kan I huske det? Han tog sin iltmaske på, for han havde en iltmaske. Rotten havde ingen iltmaske. Så han tog sin iltmaske på, og så tog han styrepinden tilbage, og så sagde op i højderne. Og da han kom op i højderne, så begyndte den her lille rotte at sige og den nåede ikke at gnave kablerne igen, men blev kvalt, fordi der manglede ilt på det, op, på det niveau, hvor piloten var oppe på. Men piloten havde fået sin iltmaske på, og han klarede sig fint. Rotten døde. Amen. Det her, det fortalte jeg 1000 vilde afrikanere til min seminar nede i Mzumbwe for 14 dage siden. Og så gjorde vi det her. Så hver, og det var temaet for hele ugen. Hver morgen, når jeg stod op, så sagde jeg, i dag skal vi ud og flyve, ikke også? Og så gjorde de sådan her, alle 1000. Det var vældig spændende. Vi har desværre ikke nogen film med. Så gjorde alle 1000 sad sådan her. Og så fløj vi op i ordets niveau, i åndens niveau, op i højderne. Amen. Se Gud, han har givet os alle sammen en iltmaske. Og den iltmaske, det er Helligånden. Det er det profetiske liv og lys. Og i søndags, der sad jeg og tog iltmasken på. Ja, op i højderne. Ja, højere op. Højere op ind i ånden. Ind i livet. Ind i det profetiske. Ind i det store Gud, han har købt til os. Oh, det var godt at være der. Rotterne dør i dit liv, når du kommer op i ånden. Og jeg vidste ikke, hvor relevant den illustration var. Egon, han sagde til mig, er du klar over, hvor meget rotter plager de her folk? Er du klar over, hvor meget rotter de plager dem om natten? Så de var så begejstrede for at høre, at man kan flyve op. Man kan flyve højt. Det blev pludselig relevant for dem. Det der med, at rotterne de kan dø. De forstod det bedre, end vi måske forstår det. Men rotter kan æde op vores liv. Tag vores styrke. Tag vores styringsredskaber. Tag fra os. Men Herren, han kalder os højere op i ånden. Amen. Amen. Så det, vi læser om her, det var, at herligheden, hvad var det, vi læste? Fuld af nåde og sandhed. En herlighed, som den enbårne har den fra faderen, fuld af nåde og sandhed. Så herligheden er fuld af nåde og af sandhed. Amen. Herligheden er ikke noget ukendt, er ikke noget fremmed, er ikke noget mærkeligt. Det er består af nogle begreber, grundbegreber, som vi kender i Bibelen. Når vi kobler dem sammen og får dem, så vil vi opleve, en fantastisk herlighed kommer over os. Så står der videre her. Det er ham, sagde Johannes. Ham, som kommer efter mig, har været der forud for mig, for han var til før mig. Af hans fylde har vi alle modtaget, og det er noget over noget. Enhver troende, der er her i formiddag, har modtaget af hans fylde. Er Kristi fylde. En hver troende her har måske ikke fået hele fylden, for hele fylden, den kommer vi til at opleve, når vi er sammen som fællesskab, når vi er sammen som Guds folk. Amen. Når vi er sammen som Guds folk, så kommer fylden til at blive langt, langt større. Men hver især har vi modtaget af hans fylde. En lille kop har jeg måske, du har en større kop, og der er nogle, der har en mindre, og nogle større, en mellemkop osv. Vi har alle sammen modtaget noget af hans fylde, som består af nåde og sandhed. Så du kender det godt. Du ved godt, hvad det er. Det er ikke noget nyt for dig, det her som sådan. Af hans fylde har vi alle modtaget det noget. For loven blev givet ved Moses, men nåden og sandheden. Sig nåden og sandheden. Nåden og sandheden kom ved Jesus Kristus. Hvad har det med dine indledningsord at gøre, David Hansen? Jo, det jeg mener, og det jeg tror, og det jeg forkynder i dag, det er, nåden og sandheden er den stilling, vi skal indtage i forbindelse med den tid, vi lever i. Det er ikke noget nyt. Nåden og sandheden skal vi kende til i dets fylde, i al dets kraft, i al dets styrke, i al dets væsen. Må jeg lige prøve at bruge Martin og Svanhild, jeg begge har to her i dag. Hvis du står derovre, Svanhild, kig ud mod forsamling. Du står her, kig ud mod forsamling. Han er jurist, hun er læge. Han repræsenterer sandheden. Hun repræsenterer nåden, barmhjertigheden, kærligheden, omsorgen, forståelse, empati, sympati, hjælp,
række ud. Mildhed, omsorg, kærlighed. Ham der, han repræsenterer sandhed. Hvad der er ret, hvad der er forkert, hvad der er rigtigt. Ved I hvad? Den her illustration kommer I aldrig til at glemme fra i dag. Det er en meget simpel og enkel illustration. Fordi der står her i Guds ord, at begge dele kom med Jesus Kristus. Og af hans fylde har vi alle modtaget, det vil sige, begge dele bor inde i dig og i mig. Begge dele skal komme til udtryk i dig og i mig. Begge dimensioner skal udgå fra vores liv. Vi kan ikke se de her to ting adskilte fra hinanden. Kom lige og tage hinanden i hånden her. Nu mødes nåden og sandheden. Der står i salmerne, at de kysser hinanden. Det står der faktisk. Nåde og sandhed kysser hinanden, står der i salmen. Jeg kan ikke huske, er det salme 84. Nåde og sandhed kommer sammen. Nogle gange så ser vi... Velsigner det dig, den her prædiken? Ja. Den er dig. How are you doing? How are you doing? Nogle siger, okay, Kristus han er 50% sandhed og 50% nåde. That's a lie. Kristus er 100% sandhed og 100% nåde. Amen. Det er ikke modsætninger. Det her er for den troende et meget stort paradoks. Kan det virkelig være rigtigt, at jeg skal leve i nåderigt forhold og velsigne og hjælpe og tale om og så videre, og så samtidig kan jeg samtidig bære sandheden? Fordi nogle gange kommer vi til at adskille de her to af og føle hende, der hun siger til ham, jamen du er simpelthen så rettænkende, du er så sandhedsidealistisk, du er så sandhedskærlig, du er ikke til at holde ud at være sammen med. Og han vil sige til hende, ved du hvad du, din menighed, den er så blødsøden, den er så slap, der er ingen sandhed, der er ingen ordentlig teologi, der er ingen ordentlige principper, der er ingen ordentlig moral, osv. Og så står de her to ting, og kirkesamfund og kirke og samfund og menigheder i Danmark i dag, og kristne i dag, er adskilt på det her punkt. Er adskilt på det her punkt, fordi vi forstår ikke, at Gud han i sin nåde giver os at leve i sandheden og udføre nådens gerning samtidig med. Jeg ved ikke, hvordan det går til. Jesus han siger også, at ægteskabet er et mysterium. Og det her, det er et mysterium i sig selv. Det er et mysterium. Det er en hemmelighed. Den hemmelighed har jeg ikke fuld indsigt i dag. Jeg må gerne tage plads igen. Den hemmelighed har jeg ikke fuld indsigt i dag. Så jeg tror det både i leders liv, men også i jeres liv. Når vi står i det her oprørske, antikristlige, gudløse samfund, med uretfærdighed, med synd, med alle mulige former for etisk forfald, alle mulige ting, alle grundprincipper, alle grundvolde, der vakler. Hvad gør vi så? Hvordan griber vi ind? Hvordan agerer vi? Hvordan tager vi situationen? Hvordan står vi der? Og der må jeg bare sige, Herre, hjælp os til at stå der, som Paulus han stod der, vel oprørt i sit indre over det, han så. Men Herre, lad os få lov at stå der og tale til en kulturminister, som i sit livsstil er dybt hedensk. Han kender uden tvivl Bibelen, men dybt hedensk. Hvordan kan jeg komme til at formidle Guds sandhed og nåde til ham? Hvordan kan jeg det? Hvordan? Har I det spørgsmål også? Jeg er ked af det. Jeg har ikke endelig svar til jer. Jeg kan kun give jer lidt sult og lidt hunger efter det i dag. Fordi jeg ved det ikke helt præcis selv nu. Jeg beder over det, jeg søger i det, og vil så gerne. Og jeg kan bare se nåden, hvis vi tager bare den ene del. Nåden er jo fantastisk. Nåden har jo grebet mig i den grad, og grebet andre mennesker i den grad. Fordi nåden giver os at bevæge os, ikke i vores egen styrke, men i hans styrke. Nåden giver os, at Kristus virker igennem os. Jeg fik det her billede her i morges. Nåden, hvordan er den? Når man er så magtesløs, og føler sig også syndig, og mangelfuld, og ikke strækker til, og så videre. Hvordan i alverden, Gud, kan du bruge mig? Hvordan i alverden, Gud, kan du lade din herlighed komme over mit liv, når jeg er så magtesløs som jeg? Når jeg falder ind imellem, når jeg har nogle svagheder, når jeg har nogle brister, nogle mangler i mit liv. Hvordan, Gud, kan du bruge mig? Hvordan kan du lade din nåde komme til mig? Jeg synes, jeg udnytter din nåde lidt for meget, Gud. Tilgiv mig, Gud. Jeg synes, jeg bare stoler på den. Men dit ord siger jo, at jeg skal hente kraft for nåden. Dit ord siger jo, at jeg skal vokse i nåden. Dit ord siger jo, at jeg skal lære din nåde bedre at kende.
Så bønden, den er stærk. Hvordan kan jeg ligesom leve i den her? Og Herren gav mig det her billede her til morgen om en perle. Hvordan bliver en perle til? Hvordan bliver en perle? Jo, en østers, så vidt jeg har lært det. En østers, den får ved et eller andet tilfælde et lille sandkorn ind i skal ind til, ikke også? Er ikke sådan det er? Får et lille sandkorn ind. Og det sandkorn, det piner, og det nager, og det smerter den her østers. Så meget, den der belastning, det der, der gør så ondt, så den her østers, den arbejder med det her lille sandkorn. Lægger lag på lag på lag på lag på lag på lag til, og på et eller andet tidspunkt, så er der en smuk, smuk perle. Mit lille magtesløse væsen, min lille kamp, selvstændig kamp, mit lille ego, eller hvad det nu er, jeg kan tage imod Guds nåde og lægge det på den. Tag Guds nåde ind over den. Amen. Læg Guds nåde ind over den. Og hvor er der mange, der har brug for at høre det her. Når du står der med din svaghed, med din synd, med din fald, med dine vaner, med din kamp, så tager du ikke og flygter væk fra Jesus Kristus, men du løber hen til ham og henter kraft fra nåden i Kristus Jesus. Så lægger du lag på. Næste dag oplever du igen magtesløshed, fald, tab måske. Du kommer til Kristus igen, lægger et lag på af Guds nåde. Du kommer igen til Kristus og får et nyt lag lagt på. Og sådan går det dag efter dag efter dag. Og hvad kommer der ud af det? En perle. Hvor alt det, som du ellers kendetegnede dig selv ved, alt det, du var bevidst om smertet, ikke længere overhovedet eksisterer. Ikke fordi du blev en syndfri, fordi et hellig person, en hellig person og en åndelig moden person, ved, hvor han er kommet fra. Ved, han var en synder, en fortabt synder, og ved, at medmindre Kristus havde grebet ind, så var jeg på vej mod fortabelsen. Så en hellig person er en person, som erkender sit syndige ophav, men som stille og roligt og stærkt og mægtigt tror på hans nåde, der helliggør, der renser, der retfærdiggør. Halleluja. Så lag på lag, og perlen kommer. Skønheden og perlen vokser frem i dit og i mit liv, så stærkt og så mægtigt, fordi nåden kommer. Så er det der med sandheden. Skal vi kompromisse på sandheden? No way. Aldrig. Aldrig. Skal vi acceptere synd, tolereres? Deres tolerance er jo sådan set et eller andet godt begreb, men et eller andet sted, så har tolerancen jo sin begrænsning. Og det er der, verden ikke ser klart. Og det er der, vi ser klart. Og nu skal vi huske nåden hele tiden, for nåden står før sandheden. Men verden ser ikke klart. Den kære liberale alliancemand, som sagde, at folk vil have flere koneri. Ja, lige præcis. Det er den første sætning, der har lyttet, at når man begynder at gå fra det hellige ægteskab til et kønsneutralt ægteskab, næste skridt bliver, at hvorfor skal vi ikke være tre i ægteskabet? Næste skridt bliver fire i ægteskabet. Tolerancen, den bliver overskrevet. Tolerancetærsken bliver overskrevet hele tiden. Det er derfor synden er så voldsom, når den først griber folk, så ser de ikke længere grænserne. Det er derfor, vi har det ti bud, det er derfor, vi har loven, fordi den viser os grænserne. Og jeg har profeteret, og det er en meget, meget kedelig profeti, men jeg har sagt, om 10 år, så bliver det pædofili tilladt i det her land. For hvorfor skal pædofil ikke også have lov til at udøve deres og få dækket deres behov? Jeg kan godt fortælle jer det. Det var det i Grækenland i sin tid. Der var så nogle centre, hvor små børn, man mente, at de havde godt af at være sammen med voksne på det plan. Og det kommer til at være i det her land igen, fordi tolerancetærsklen, den er brudt i og med, at det hellige ægteskab ikke længere er defineret som det hellige ægteskab, og sex bliver bevaret inden for de rammer. Sorry to tell you. Men det er ikke noget nyt i den her verden. Homoseksualitet, lesbianisme, pædofili er ikke noget nyt. Det har været igennem hele historien eksisteret. Men det er kun for, det er voldsomt at se og opleve det i vores tid. Så tolerancetærsklen er der, og der står vi så med vores sandhed. Med vores normer, med vores kristne retfærdighed, ikke også? Og det er så let at give køb på dem. Det er så let at slappe af her og sige, okay, vi tolererer det, og vi accepterer det. Så accepterer vi, at unge mennesker, de sover med hinanden før ægteskab, så accepterer vi det, og det må vi forstå, det er tiden, og så videre, så videre, så videre. Det er tiden, og vi har, folk har behov, og så videre, så videre, så videre. Så accepterer vi alt det der. Nej, vi gør ikke. Nej, vi gør ikke.
Nej, vi gør ikke, for vi accepterer ikke det, Guds ord siger, vi ikke skal acceptere. Vi accepterer det ikke. Vi elsker de mennesker, der gør det. Det er den sjove, det er det, ikke det sjove, men det er det mærkelige ved det, at du kan sige til mennesker, og jeg debatterer jo ofte med mennesker og siger, jamen vi hader islam, men vi elsker muslimen. Vi gør. Vi hader den type, vi hader den type livsstil der, men vi elsker de mennesker, der lever i den livsstil. Og det er der, jeg synes, at der kommer nådens budskab og dimension kraftigt ind. Vi giver ikke køb, vi kompromisser ikke på sandheden. Og det er jo slet ikke sikkert, at vi skal stå der og dosere sandheden ind over mennesker. Og tale sandheden ind over mennesker. Og bare banke den ned over mennesker. Det er jeg ikke sikker på. Tværtimod, så er der ting i historien, der siger, at når de der religiøse kræfter, de virkelig kommer til magt. Og jeg er ked af, at jeg skal nævne Calvin i den sammenhæng her. Calvin har jeg sådan tænkt om, synes har været en fantastisk kirkelig reformator, og det er det stadig, det er han stadigvæk for mig. Men Calvin gjorde Genève til en såkaldt kristen by. En kristen by, en kristen stad, det er den jo nyt godt af igennem alle århundrederne, og derfor har vi Genève-konventionen osv. Men der er altså også nogle dimensioner, som Calvin, han førte ind af religiøsitet, af moralitet, der blev påtvunget folk, sandheder, der blev doseret ned over dem, så de bare blev tvunget til for eksempel at gå i kirke. Fest, dans, sang, malerier, statuer, relikvier, kirkeklokker, orgler, irreligiøse sange, fremførelsen eller overværelsen af teaterstykker, make-up, smykker, blonder, moderne påklædning, respektløs tiltale til din overordnede, underholdning, bande, hasard, kortspil, jagt, fuldskab, navngivning af børn med andre navne end Gamle Testamente, læsning af umoralske eller irreligiøse bøger, strengt forbudt og ført til fængsling. Sådan kan et sandhedsidealistisk såkaldt kristent religiøst land, også gå hen og by, også gå hen og blive. En far, som navngav sin søn Claude, et navn, som ikke findes i det gamle testament, tilbragt 4 dage i fængsel, ligesom en kvinde, hvis frisyr havde nået en umoralsk højde. Lene, du er i fare. Man halshuggede et barn, der havde slået sine forældre. Man druknede ugifte gravide kvinder. Ved 2 forskellige lejligheder blev Calvins stedsøn og svigerdatter henrettet, fordi de var opdaget i en seng med deres elskere. Er det noget og sandhed? Det er en hård sandhed. Og en også på mange måder forkert sandhed. Noget af det kan vi godt sige, det er derfor, det er værdsligt. Så det der. Men hey, der har du bare sandheden i sin ekstremitet på Calvins tid og calvinismen, som på mange måder jo i den her tid også ligesom tiltaler unge reformerte. Men hold da fast, det er godt nok en sandhedsidealistisk og hård ånd, der ligger bag. Tak skal du have. Den er kraftfuld. Den er voldsom. Den er Gud imod, tror jeg. Der er ikke spor noget i det her. Amen. Sandheden kompromitterer vi ikke. Vi laver ikke vores religiøse regler, men Guds ord er sandhed. Og sandhed, hvad er så det? Det spurgte de også Jesus om. Sandhed, hvad er det? Hvad er sandhed? Hvad er sandhed? Og der er bare et enkelt svar på det. Der er bare én ting at svare på det, hvad er sandhed. Jesus er vejen, sandheden og livet. Den, som forstår sandheden, skal blive frigjort. Det er ikke en teoretisk sandhed, men det er en person, der er sandheden. Er det ikke vidunderligt? Det er en person, vi skal studere. Det er en person, vi skal lære at leve efter. Det er en person, vi skal have ind i os. Det er en persons natur og kraft, vi skal have ind i os. Det er Jesus Kristus i dig og i mig. Det er sandheden. Du skal ikke studere dig til den sandhed. Du skal tage imod den i kraft af Jesus Kristus. Så oplyser han dit sind. Så leder han dig ind i det rette. Så åbner han op dørene for dig. Så giver han dig forståelse. Guds frygt er visdoms begyndelse. Så Kristus i dig og Kristus i mig er sandhed. Ja, der er undervisning. Ja, skriften her underviser os. Og Peter, han siger om i det 3. kapitel, at vi skal vokse i nåden ved erkendelsen af vor Herre Jesus Kristus. Altså, vi vokser i nåden, og ved erkendelsen af Jesus Kristus kommer vi videre ind i sandheden. Så det hænger meget, meget godt sammen, det her. Amen. Amen. Jesus i mig, det er noget. Og det er sandhed.
Når jeg står derude i den her verden, når jeg står på torvet, eller når jeg kommer ind i magtens korridor, når jeg står der på direktionslokalet, når jeg står i skolen, eller når jeg står her eller der, eller står blandt bøsser, eller hvor jeg står hen, Gud vil give mig en visdom og en nåde til at kommunikere både nåde og sandhed. Det vil Gud give os i dag. Jeg tror for, at Gud vil give os den gave i dag. Jeg tror for, at Gud han vil lære os det i dag. Jeg tror for, at du og jeg, vi skal få lov til at stå i den der dimension, hvor vi ikke bare har ordet svær på vores mund, men samtidig har vi et nådefuldt hjerte, som ingen kan diskutere. Som ingen kan sige fra og sige, ham der eller hende der, de er bare så ukærlige, de er bare så hårdt moralske, de er bare så rigtige. Forfærdeligt, lad mig komme væk fra kirken, lad mig komme ud af kirken, fordi den fordømmer mig. Ja, der står på pinsedag, at Peter han prædikede. At Peter han prædikede. Og hvad gjorde det? Da han prædikede, det stak dem i hjertet. Og hvad gjorde det så? Løb de skrigende væk? Nej, det var ikke den reaktion, der kom, venner. Og det er det, jeg synes er så spændende. Herre, giv mig den gave. Giv mig den åndsfylde. Giv mig den nådes- og sandhedsfylde. Så når jeg forkynder, det var en kraftig prædiken, han havde. Giv mig den der forkyndelse og den der mulighed. Så når jeg prædiker dit ord, så stikker det dem i hjertet. Men de løber ikke væk. De kommer med spørgsmål, og hvad skal vi gøre for at blive frelst? Hvad skal vi gøre? Hvad skal jeg gøre for at tage imod det, du har fortalt om? Hvad skal jeg gøre for at komme væk fra mørkets rige? Hvad skal jeg gøre for at komme ud af den her verden? Hvad skal jeg gøre for at komme ind i det næste niveau? Med mit liv ind i evighedens niveau. Tag imod vores Herre Jesus Kristus. Omvend jer. Lad jer døbe, så skal I få Helligånden som gave. Amen. Fik I lidt ud af det i dag? Det må gerne stikke dem i hjertet. Det må gerne skabe reaktioner. Men hold da op, det skal ikke støde folk fra. Alle 100% stødes fra. 50% skulle gerne komme tilbage og sige, hvad kan vi gøre for at blive frelst? Ja, der var nogen, der gik ud i byen og sagde, de er fulde af sød vin. Ja, men der var også 3.000, der kom til tro. Der var også 3.000, der sagde, vi skal døbes i dag. Der var også 3.000, der lod sig fylde med den hellige ånd, og dagen efter var der 5.000. Og sådan tog det fra. Og sådan skal det bare blive en evangelistisk ånd og salvelse, der gør, at vi kan kommunikere evangeliet ud af Markus til vores tid, til vores kultur, til vores skoler, til vores politikere, til vores kunstnere, til vores musikere, til vores familie, som ikke støder dem fra, men ved kraften i nåden og i sandheden trækker vi dem ind i Guds rige.